Okay, så når toget kommer her, ikke, så skal du være klar til at tage. Du skal stå lige her. Du skal være 100% klar. Og du skal hele tiden holde øje med tasken. Hvis der er nogen, der tager tasken, ikke, så afbryder du lige med det samme. Tasken er det vigtigste, og du skal bare være klar, når toget kommer. Okay? Ja. Okay, med på det opgaven.